Alle sammen, og velkommen til den her YouTube-kanal. Ja, vi er så de to banditter. Jeg hedder Emil, og han hedder Benjamin. Ja, så i dag vil vi lave vores første video, hvor vi er sådan et her sted, hvor vi er ved sådan nogle grave, sådan meget blødt. Og vi har slet ikke fået lov af nogen, og vi må ikke være her, og vi er over på Helligårdsskolen, hvis der er nogen af jer, der ved, hvor det er. Ja, og så sådan nogle madrasser her. Nu har vi tænkt os at slås lidt for sjov. Ja, det er sådan en... Sådan en brydning. Ja. Okay. Og de andre videoer, det er sådan, hvor vi ding-dong ditcher og... Alt muligt som ballade og sådan for sjov noget. Ja, ballade sådan... Så ja! En for kamera. Stop, jeg vil lige komme. Okay, så det går ret godt i slåskampen. Jeg vil i hvert fald sige, at jeg fører lidt. Så kom. Kom lidt. Så har Benji. Så har han sgu lige Emil her. Ja. Try the scooter. Nå, okay. Det går ret godt med at slås, vi sådan cirka lige stak, ikke? Ja. Og så, ja, det kan være, okay, vi vil lige spille lidt fodbold nu. Der er nemlig nogle ret gode fodboldmøbler, så vi hopper lige ned fra. Der er det fodbold der, og der er en ret stor fodboldbane. Så vi vil lige spille lidt fodbold. Jeg kan bare lige stille kameraet her. Sådan der. Ja. Nu spiller vi lige fodbold. Her. Spil igen, kom. Fuck, det er godt med den der lortebold. Ja. Og så vil jeg også lige hurtigt sige til alle jer derude, at I må gerne subscribe. Og så må I også gerne like den her video. Og følg med på kanalen, når vi uploader alle mulige andre videoer. Fordi vi kommer til at lave noget sjovt og noget, måske noget farligt. Det kan jeg ikke sige noget om endnu, men vi håber i hvert fald, at I vil følge og like den her video. Og måske dele videoerne til nogle af jeres venner, hvis det er. Så... Nej, step på. Lige hurtigt komme herover. Her, spil. Spil, kom. Skyd. Skal vi se, om han kan lave en tricks? Okay. Han kan lidt. Her, spil. Kom, lad lige mig prøve. Her kan du lige finde. Ja. Skal vi lige se nogle af mine tricks? Fuck på den. Og så laver vi også lige den her. Prøv at skyde til mig. Okay, så vi tænker lige, at vi går lidt op i de der grave igen. Vi tænker lige, at vi går herop igen, oven bag det her. Vi tager bolden med op. Jo, kom lad os til bolden. Og så går vi herop igen. Ja, det er lige meget. Det er svært at kravle herop. Så er vi her igen. Nu har vi bolden, og så